Hej, vi er afsnitsledelse på N3 i Lemvig. Vi er neurorehabiliteringsafdeling under neurologi og fysioergoterapi i Holstebro, som igen er en del af Hospitalsenheden Vest, det vi kalder HIV. Jeg hedder Susanne. Og jeg hedder Kirsten. Jeg hedder Esther. Vi har haft et patientforløb for nylig, som havde udfyldt min livshistorie, og vi har gjort os lidt gode erfaringer med det. Blandt andet så havde patienten jo den her plakat med, som vi brugte som udgangspunkt, når vi skulle indlede relationen med patienten. Vi kunne tage udgangspunkt i nogle af de billeder her og få en god snak med patienten, og der var også listet nogle konkrete ting op, som vi normalt bruger noget tid på at få frem via familie og pårørende. Så her kunne vi med det samme tage udgangspunkt i noget, som havde værdi for patienten. Og når vi tænker rehabilitering, så tænker vi også borgerens livsverden. Borgeren, som nu er blevet patient, og som kommer ind med det, vi kalder blodprop eller blødning i hjernen her hos os. Så vi kunne få nogle oplysninger på denne her måde, som vi bruger rigtig mange kræfter på normalt at få gennem pårørende og hvem der ellers er omkring patienten.